Wie haben wir damit? Hallo Kasten, viel damit, Fahrt! Was? Hallo Kasten, viel damit! Nichts, Herr Schäfer! Herr Hing! Hey! Ich will hier sagen, gehen. Ich kann will. Men nu er det tre her, der åbner de jo hernede, fejtommen. Så, ja. Ja. Dagstu, gamle mand. Hvor fanden er du henne? Det er hende der. Dagstu. Hej, Brian Anton. Hej! Jettepak. Det er kraftigt i mig, der er til 2 dage, Anton. Ja. Og? Og, ja. Der er 6-7 portioner i sådan en. Ja, og vi har 4, så det passer da. Ja, vi er... Han er 2 siden. Vi skal have, når vi... Jeg var sådan, at rådgjørs. Kom det. Kan noget. Jeg tænker, jeg skulle lige hjælpe dig. Yes. Jeg kunne lige tage den. Jeg tapper en. Spinner er gæld. Ja, flåser er gæld. Den var pig, skal du tro. Håber på vandet flere gange. Fluff, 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 fluff. Der er en, som hopper derud.
Kan jeg andre end noget? Det kan være, jeg kan blive stjerne i Amerika. Jeg tror, det bliver svært i bare muligvis. YouTube, get all right. Kan du låse op, gammel? Nu går det bare på en. Har du åbent? Men vi låste af, det ved ikke. Jo, ikke det. Det ved man jo aldrig. Du får også bare at holde den, så jeg ikke. Hold, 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 hold. Den er ud. Det er jo ikke god. Ja, Tommy her har fået en. Jamen, han må også få en med. Ja. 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 Smid noget i dem. Vi drikker fandme lige til, vi ikke har det. Ole, vil du nok ikke have noget? Jeg tror, jeg kan ikke lide pigen. Nej. Det er nok lidt kræft, når jeg skal op med noget. Det er jo. Men jeg skal ikke komme i andre ordentlige mennesker. Ja. Det er den, det er. Det er slut nu. Ja. Hun lige før det. Det er kog. Værsgo, Tommy. Perfekt. Tackar, tackar. Forlod den skildpadde. Ja. Den første catchen. Ja, den bliver i rolken. Vi får ha noget til. Ja, det er helgjort. Det er i rolken. Bra, Tommy. Den sætter godt. Den er lige nu på det seje der. Den har været hen og hugget, for du har faktisk skruet den udefra og ind. Yes! Knækker bræk? Ja! Vi ser engang den. Den lægger en regnbog, ja. Ja, en regnbog, ja. Og du skal have den med hjem. Ja. Jeg skal have den i rødken. Den skal i hvert fald testes. Jeg skal tage en til, så det er ingen fara. Det er flot. Sig A. B. C. Jeg tror, den fik nok. Det er det. Jeg må ikke tro det i hvert fald mere, hvad? Fint, Tommy. Den er fin i fanen. Så! Så! Hun skal ikke have Jeg skal nok måske vinde. Du må ikke have den der. Ja, ja. Du har ikke luft til, kan jeg høre. Ikke. Det er godt, for det har jeg ikke. Anton er sulten, det er ikke gældig. Jamen da. Der er brød der. Ja. Og dem har I i ovnen. Jeg skal lige finde luft igen. Skal vi have en tallerken? Eller smide en op i brødet? Nej, de smider ikke op i brødet. Ja, den der. Der er det rød vand, man. Det er sådan rød. Det er sådan. Jeg har stadig fuldt. Hey, det er så fint vejr, hvor vi bare er og gælder. Ja. Jeg tror, det stikker på, at vi skal have hatform. Vi skal ud i det der, fordi der er rundt på udgården. Åh, rig. Han er ikke klæv. Han har aldrig været klæv. Han bliver aldrig klæv, ja. Han skal bare lige så høje jakken. Ja. Det er jo sådan. Er det gået alt til dig? Hvad siger du?
bør regne ned. Yep. Jeg tror, vi skal vente med at gå ned på det tid. Jeg så det på jorden. Du smiler lidt. Ja, der er smiling. Smiling. Prøv en 15 grader du til snadstorm. Ja. Ja. Ej, strik, ja. Det var ævle. Ja. Ja. Han var aldrig der. Ja, sikkert. Ja, jeg lavede det. Det er sjovsløst. Du er så flink. Ja. Nå, jeg er flink. Du kommer fint, ja. Okay. Nej, wow. Det brøjter vi. Vi får da så se om en, og man skal ligesom... Kommer med på linsen! Bort. Bort. Har vi? Olé! Moja. Oh. Nice catch. Hey, mate. Oh. Det var en god råd på her, Anton. Yeah. Sid stille, mand. Jeg vil sige, du stille med den hopper. Ævle! Er du kvar? Nej, jeg faktisk fejlede noget så. Rigtig gerne, ja. Til det. Åh, skål. Har du det? Det vil du slet ikke ind. Ja. Jeg har røget. Den. Stik her. Nej, der er den igen. Hvad så? Tag igen. Kom. Jeg er da så blevet sjovt der. Jeg er lidt glad, at man har som sagt.